Goddag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn det er Carsten Kramer. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fed som mig. Vi er tilbage igen på Fensterfarm. Vi er tilbage igen med noget lidt andet. Jeg har været nødt til lige at sætte et skilt op. Normalt så vil jeg sige, at jeg vil ikke sætte de her Government Substance Styles skilte herop. Vi har lige behov for lige at få nogle penge relativt hurtigt. Og jeg glemte at gå ind og fifle lidt med XML-filerne, så derfor så har vi altså sat sådan et skilt op. Så derfor så har vi 128.401 penge. Og det er jo fordi, at vi er i gang med Mod Contest Week, eller hvad man nu skal kalde det. Og vi har været nødt til at købe lidt nye stumper. Så jeg har været ved at jeg har købt tre stumper. Men vi skal lige bruge lidt mere, fordi vi skal have en stump mere. Den et af dem, det er en traktor. Vi har købt os en Ford traktor. Vi har købt os en Ford 6810. Og den er lavet af en, der hedder Mystix, M-A-T-T-X-J-S. Og hvis I ikke ved, hvem at han er, så er det ham, der lavede den, eller det, modpakke til Farming Simulator 2017, som der vandt den samme konkurrence, som han deltager i igen. Dengang, der har han bare lavet den med de gamle køretøjer, som der også er tilgængelig til Farming Simulator 2019, så vidt jeg husker. Så er der sådan en med older models, older machineries, eller sådan noget den stil. Og det er ham, der har lavet den, og han har lavet den her Ford 6810. Det er sådan en lille sød fætter. Hvis vi lige kigger herinde i shoppen, eller et fint sted at starte, så er det den her 6810. Den koster 38.000. Der er ikke så meget, man kan lave om ved den. Den har 90 hestekræfter og 148 liter i brændstoftank. Den kan køre 31 km i timen, så der er altså noget bedre end vores Fiat. Derudover så kan man sætte vægt foran, og man kan sætte beacons på. Den vi har købt, det er uden beacon, og det er uden vægt på fronten. Normalt så vil det måske være meget fint. Hvis jeg sådan kigger på den sådan rundt her, det er lidt svært, fordi de andre ting, de står også lidt i vejen. Men hvis jeg sådan læser, hvad teksten der er der til, så er det en Ford 6810. Det er en lille traktor, som der er produceret imellem 1988 og 1991. Det er den tredje generation af Ford 3. Serien. Så det er jo sådan set meget fint. Men for at det ligesom havde noget at lave, så er vi jo nødt til at købe os nogle andre stumper. Derfor så har vi købt os sådan en Euro Machine Group Force, og vi har købt os sådan en Rainstar T38 fra Bauer At. Og det er en mod, der er lavet af en, der hedder, jeg skal lige have slået op, så skal jeg nok komme alle detaljer der til lige op straks. Den er lavet af en, der hedder, hvis vi nu man lige tog den der public vote der, det ville være lidt nemmere. Den er lavet af nogen, der hedder JD Power / Hoffi, H-O-F-F-I. Og det er modding, som hører til ved Modding Welt. Det er et vandingssystem. Og det der er det fede ved det her vandingssystem, det kommer vi til lige om straks. Det er, at den kan selvfølgelig spraye vand ud på vores marker. Og nu er det så heldigt, at vi har mark nummer 2 herovre, der trækker til at blive fertilized. Så derfor så kan vi, og det kan I selvfølgelig ikke se nu her, men det trækker den sådan set faktisk til. Der trækker til at blive fertilized, og vi har lige en hjælper til at køre herover på, og så hvide her, eller barley herover på mark nummer 3, fordi det kunne hun lige så godt gøre, i stedet for at jeg skulle sidde, og så kunne jeg lave det andet her. I stedet for, så vi når op til flere slag på en traktor. Men vi skal lige have transporteret alle de her ting herover i, så det ting, vi startede på, det var selvfølgelig, at vi satte os ind i den her traktor-ting her, vi har fået os investeret i. Jeg kan ikke se ad, om der er nogle propeller eller et eller andet, der kører rundt inde i den. Tror jeg ikke, der er. Og hvis vi lige kører fremad, bremser, så virker bremselyset super duper. Der er ikke noget baklys på. Hvad med lys? Der var lidt lys der. Og også lidt bagud lys.
Og der er fuld frontal lys. Det var lidt svært at se, når nu det er mørkt. Og hvis vi trykker på blinklysene, blinker vi til venstre, og vi kan blinke til højre. Vi virker også bag til. Vi virker også bag til yes, yes. Og katastrofeblink. Yes. Så lysene virker jo på den. Så det er jo allerede et godt sted at starte. Vi kigger ind i den. Ja, okay, de der knapper der, de er lidt svære at læse. Det går bare meget, der skal briller, men ellers så ser det vel det er sådan set meget fornuftigt ud. Og vi kan se, at RPM det stiger, og hastigheden stiger også. Så det er jo sådan set fint nok. Og de der over til venstre, de, der er ikke noget billede på dem, så de er sådan noget som olietryk og benzinstand og sådan nogle ting, så det er ikke, til stede. Der er masser af håndtag og alt muligt andet, og ej, vi kan ikke rigtig åbne bagvinduet. Det kunne ellers være rigtig hyggeligt, hvis man kunne det. Og vi skal lige have transporteret det her overad til, overad til marken. Vi starter lige med at tage den her med. Så kan vi nemlig også teste ad, om hooking system det virker her. Yes, yes. Og det gør den der også. Jeg ved ikke ad, om... Når jeg ser ikke ud som om, at der skal sidde der strøm til. Jeg er spændt på, at den her, den kan, om det her, det fungerer med... med attachments også. Og hvis det gør dem, så er der ikke så meget gør ved det. Men det er en... Så det er en super, super fin lille traktor, den her. Jeg har jo snakket om, at vi skulle have sådan en lille traktor til, hvor, til at køre og lave nogle småstumper. Vi starter med at køre den her hen til et eller andet sted, så kan den holde her hen i den her ende her. Og så finder vi lige ud af, hvad vi ellers så lige skal gøre. Fordi det, der er fedt ved det her vandingssystem her, det kommer vi til lige om straks. Lige at hæve det der af igen. Er vi det? Det kunne vi godt. Så er der, så skal vi lige omkring. Jeg ved ikke, om vinduesviskerne de virker. Hvad med hornet? Nej, det har de stadigvæk ikke fået lavet om. Jeg glæder mig til den dag, hvor at de får lavet hornene om på traktoren, sådan, så de lyder lidt mindre fesen, så bliver det fint. Ja, det er det der sådan en fin lille køre rundt og arbejde på gården. Traktor. Længe har jeg tænkt på, at vi skulle have sådan en lille traktor til at køre og fortælle. Der er nogle af alle de her små opgaver her. Så det vi gør nu, det er selvfølgelig, at normalt så vil man måske nok gøre det i lidt en anden rækkefølge. Det vi gør nu, det kan vi gøre over på den anden mark. Men vi kan jo udvikle den her. Som I kan se, så står der en hel masse tal. Herovre, der står, first you need to fill the tube. Det er derfor, vi skal have pumpen derovre. Det er den anden, hvor vi har købt. Og så står der noget med her med slangelængden, eller hose, eller land. I øjeblikket, der er den 0 meter. Der er 220 meter i den. Og arbejdsradiusen, den er på 55 meter. Og det, der kommer ud af den, det er 8,5 bar. Det kan vi stille på på et eller andet tidspunkt, når vi kommer længere hen, og vi lige får tændt for Raining Star. Sådan nogle ting især. Så det glæder mig en lille bit smule til at få fingrene sat det i gang. Men og du derfor vi også lige sådan der, så kan vi godt køre lidt videre. Så vi skal køre den her overad til marken, og så skal vi finde ud af, hvordan den eventuelt virker. Det her, det er første gang, jeg prøver at teste den, så hvis det går galt, så går det galt, og hvis det ikke går galt, så er det jo bare super. Men der er en masse knapper, som vi kan trykke på, og der tænker jeg, den får vi trykket på lige om lidt. Og jeg tror, at vi skal køre den. Hvis vi nu kører den her hen til, så parkerer vi den sådan nogenlunde her. Vi skal parkere den her. Der. Så skal vi have åbnet noget cover. Jeg tror, det er åben for nu. Og switch to work mode. Det bliver det, der er kørt ned.
Ah. Og man kunne i smidt transport nu. Så bliver den lige samlet op igen. Ublubber. Så trick, det kunne måske være i stedet for. Jeg tror, man kan nemlig to ting. Jeg tror, man kan køre ud, og så kan man sætte den der ud på marken, og så kan man ellers bare køre med vognen afsted, og så gør det omvendt. Ellers så tror jeg, at man kan sætte, og så tage vognen af, og så køre hen, og så tage fingrene i den her ende herhen. Det prøver vi lige. Det må vel næsten være det smarteste. Og så kan vi også lige teste ad, hvor langt vi kan komme ud. Så hvis vi nu kører den her hen, så trykker vi på X, så bliver alt det, der er kørt ned. Bum. Så kom det der ud. Så kan man lige tage det der af igen. Jo, så kan man tage det der af. Ja, det er noget bøv, når man har manual og touchpad med, men det er sådan set også okay. Så kører vi herhen til. Så kører den der sat bagpå, eller bagefter. Så kan vi ellers bare køre. Jeg tænker ikke man skal køre 1000 km i timen. Altså bare give den fuldt daf. Det tror jeg ikke den kan tåle. Det ser lidt sjovt ud at slange den ned i jorden, men det kan være det bare mig. Kører vi ellers bare. Kører vi lige ud. Normalt så vil jeg måske sige, så burde der måske være et eller andet. Nu kan vi se, at nede hernede, når vi kører fremad, så stiger det der tal der. Så når vi når 220 meter, så er vi kommet lige så langt ud, som vi overhovedet kan komme. Vi kan alligevel komme rimelig langt ud. Trækker vi ikke alt det der ned med, vel? Det håber jeg ikke. Det synes som om, at det bliver stående. Så får vi også nogenlunde billede af, hvor langt vores mark den rent faktisk er. Og nu kan vi ikke rigtig komme længere. Man kan bare godt trække den en lille smule, men jeg tænker ikke, slangen har godt af det. Vi skal lige have den der væk igen. Og så tror jeg, at vi skal hoppe herud. Så trykker vi på den. Så bliver den sat ned. Så er der. Så er den, så er det væk. Så skal vi lige fjerne traktoren. Så den ikke holder i vej. Så kører vi tilbage ned til den anden. Så skal vi lige have sat det til. Jeg glæder mig en lille smule til at se. Nu står den der. Nu står den derude. Og så er det jo så meningen, at vi skal have sat pumpen til dernede. Og når pumpen så er sat til, så kan vi begynde at tænde for den anden. Så kan den begynde at spraye med vand. Og når den så sprayer med vand, så bliver vores marker automatisk fertilized. Hvor lang tid det så tager, det har jeg absolut overhovedet ikke nogen aning om. Men det er jo sådan en af de ting, vi lige skal have undersøgt på et eller andet tidspunkt, når vi kommer dertil. Så skal vi lige have... Det fede er faktisk, at vi kan køre med den her. Så skal vi også switche den til work mode. Og så skal vi tænde for pumpen. Sådan kan vi så enter vehicle. Jeg ved ikke ad, om den er sat til, eller om den er sat til ikke. Og om de her, det er funktioneret bare. Nu er den i hvert fald tændt. Og det er stadigvæk den der euro-menneske der. Hvis vi nu hopper ind i den anden, hvis vi lige får spændt den anden ved. Så tror jeg, at vi skal trykke på E. First you need to fill this tool.
Okay, så vi skal først tænde motoren. Det har vi gjort nu. Så trykker vi på motorpumpe. Skal vi ikke. Vi skal nok sætte den på noget. Og den med. Er der et eller andet, vi skal have samlet her? Hvorfor tænder motoren ikke? Og ikke det så godt, vi drejer på den der. Det er ikke, fordi der skal være noget på marken, for at den kan finde ud af det. Så bare med at få den her plan, så skal vi... Okay. Der står, at vi skal placere T32 nær et mark. Så skal vi... Der står, at vi skal placere den i nærheden af marken. Okay, så det prøver vi lige, og så skal vi rotere den. Med X. Det kan være, det er, fordi vi ikke har roteret den endnu, at den ikke kan finde ud af det. Så vi prøver lige at rotere den. Nu har vi godt nok kørt det der mega langt ud. Så vi lige skal flytte den der. Vi hiver lige den der op. Så bakker du lige lidt. Run. Bakke. Sådan, og så skal vi lige have roteret den lidt mere. Så ja. Nu er det lidt noget bøvl, at vi har det der patch, der er på. Det går ikke så smooth, som jeg lige havde forventet. Vil jeg godt lige sige. Sådan. Og så skal vi placere. Så skal vi placere Rotate til et nævspring og unfold. Jeg tror nok, vi har unfold. Men har vi ikke unfold den? Vi har unfold den, fordi den er i working positions ting.
Vi kan trække den ud med, med hænderne, eller vi kan trække den ud med en traktor. Det var det, vi gjorde. Og så skal vi placere TX. Den her. Den skal vi placere det venstre for. Den skal placeres herovre. Jeg sidder lige og dimler med, om der er et eller andet, vi har glemt at trykke på, fordi der står, hvis... Ja, så skal vi tænde for motoren. Så vi tænder for motoren, så skulle vi gerne kunne tænde den der, men det virker ikke sådan om. Er det fordi, vi har glemt at sætte en eller anden ledning til, eller sådan et eller andet? I don't think so. Alternativt, så må vi lige, jeg prøver lige at gå ud og slå manual attachments fra, for jeg tror måske, det er den, der går ind og driller mig en lille smule lige op, ikke? Så det prøver vi lige at slå fra, og så finder vi lige ud af, om det er derfor, at det hele ender at være bøv. Så det gør vi lige, og så prøver vi lige igen. Nu står alle køretøjerne i hvert fald rigtigt og sådan nogle ting, så vi saver lige game. Men så fik vi i hvert fald testet, om manual attachments, det virker med eller ikke virker med. Så det prøver vi lige, og så vender jeg frygteligt tilbage igen, så lige et øjeblik. Jeg har jo bare mistet det hele. Så jeg tænker, at vi sælger lige den der igen. Den sælger vi. Ok. Og så skal vi, fordi der er den, de faldet fuldstændig ud af kort. Så vi sælger også lige den der. Ok. Tak. Så går vi ind under en garage. Så køber vi den der bare igen. Det er altid noget, vi har en del penge i øjeblikket. Kostoprice. Vi køber den igen. Yes, yes. Ok. Og så tilbage igen. Det håber jeg ikke, at det er noget, der ligesom er standard for den her, det her mod her, fordi så er det lidt noget om øje. Customize, bye. Ja tak, ok. Så nu skulle vi bare gerne have fået dem alle sammen. Og der, så tror jeg, de står herhen en gang til. Super duper. Så den nu er den her. Yes, yes. Trykket er så ikke at være inde i den. Sådan der, så trykker vi på den der. Trykker vi på den der. Reset. Yes. OK, og reset, yes, OK. Sådan der, så kan vi trykke her hen til. Sådan, nu skulle de gerne være her alle sammen. Yes, yes. Så prøver vi lige igen. Så prøver vi lige igen. Og ser jeg, om det ikke sådan fungerer så bare som nogenlunde. Fordi det ville have været mega rart, hvis jeg det gjorde det. Sådan, så fik vi fanget på den. Det ser ikke ud som om, at der rent faktisk skal en ledning til. Så det kan ikke være derfor, at der var noget, der var gået galt. Nu prøver vi lige at gøre, ligesom de siger inde i beskrivelsen, hvad det er, man skal gøre. Så ser vi til, at vi ikke kan få det til at virke. Fordi det andet her, det var jo sådan set lidt noget bøv. Det er måske også lidt fjollet, hvis at vi skal have en traktor til at stå sammen med den hele tiden. Og se, den der, den er også blevet kørt et andet sted hen. Det var ellers meningen, at vi skulle stå det samme sted. Men nu prøver vi lige igen. Så vi starter med at smide den, eller parkere den.
Her. Og så skal vi switch to work mode. Og så kan vi dreje den. Så drejer vi den lige ud. Ja, det er den ikke så godt af, eller det er den ikke så glad for. Så vi skal lige rotere den ud. Sådan. Nu er den i hvert fald roteret ud. Sådan. Så er den roteret ud. Så kan vi tage den der af, så holder den der. Så kan vi fange på den her igen. Tænker jeg, så kan vi fange på den her igen. På traktoren. Og i hvert fald teste et system, der er, at det fungerer eller fungerer ikke. Så skal vi ellers bare gå cirka op der, hvor den anden den holder. Så vi kan godt give den lidt, det er lidt spøjst, at slangen skal gå ned gennem jorden. Det er måske lidt derfor, at den gjorde det, den gjorde før. Så man skal nok sørge for, at det foldet sammen, hvis at man sætter det her til at virke. Med mindre, at den ikke falder igennem jorden. Så står du der. Nu er den i hvert fald kørt ud. Godt blev kørt ud. Så skal vi så skal vi hen og have fanget på den anden igen. Så vil vi lige en dej, og så vil vi lige på X. Så tænder vi lige for motoren, og så skal vi køre den her til venstre for det her over. Vi kører 5 km i timen, så hvad kan vi køre så vanvittigt stærkt, men vi kører dog. Vi kører dog. Jeg siger heller ikke så meget lyd, så det er sådan lidt svært at høre ad om... Om den virkelig virker. Hvordan? Det er som om, at der er noget, der ikke vil, som det skal. Er vi ikke til venstre for den? Eller er det bare mig? Den er i hvert fald begyndt at rulle ind. Den er i hvert fald begyndt at rulle ind. Men om det så... betyder ad, om den begynder at sprøjte med vand lige om lidt, det ved jeg da ikke.
Nu er den i hvert fald inde på... Den sprøjt stadigvæk ikke med vand. Og vi lige sætte den anden traktor til herhen. Det må ikke passe, at vi skal bruge to traktorer for at tænde noget vand i systemet. Altså hvis det virker, så er det jo en super fantastisk mod. Hvis det ikke, hvis det er så... Ja, undskyld mig, hvis det skal være så bøvlet her, så er der ikke nogen super fantastisk mod, så er der en virkelig elendig mod. Eller er det fordi, det er mig, der er højre og venstre forvirret, eller sådan et eller andet? Okay, jeg tænker bare, at vi stopper her, fordi det kan jeg simpelthen ikke få til at virke. Nu holder vi op oven på vores damage. Okay, sådan der. Hvis I rigtig godt kunne lide det her, så kan I vise det super, super, super. Vil jeg smide videoen her i drak. Hvis I har en idé til, hvordan det her gasionssystem her, det virker, så er I da naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med det, fordi at... Det her, det er jeg åbenbart en kejl til. Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg forstår ikke lige, hvad der går galt. Om det er fordi, at det er kortet, eller om det er, hvad det ellers måtte være, der er noget bøv. Men nu holder vi her. Så her, der holder vi jo super fint. Nu skal vi have det her transporteret ned igen. Ja, mod gone wrong, eller noget i den stil. Jeg håber, I har nydt det så meget, og hvis I synes, at det her, det var... super godt, så husk, at jeg smid videoen her et like, og hvis I er spredt ny her til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nydt det her lille stunt. Og så indtil næste gang, kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn er Karsten Karma. Vi ses til meget mere mod contest review. Jeg ved ikke helt, om jeg tør det her. Det var de første to. Og så tak til Fi, det her vandingssystem her. Altså traktoren vil jeg nok give en 4 stjerner, men det her vandingssystem har endelig indtil videre, så står det til minus 4. Og så indtil næste gang, kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn er Kasper. Vi ses til meget mere fremme. Vi 2019.